deltaget i at nå salgsmålet i dag. Har I alle sammen været med? Du fik det første måde. Tilbud, sag. Jeg har sendt 5. 5? Hold da, hvad har William lavet? Han har også lavet budget, ved jeg. Det er altså også okay. Ja, jeg har også lavet lidt. Ja, det er godt. Men Emil, du har forberedt møde til i morgen. Jeg har oprettet 6 sager i Parkdrive. Min genforhandlingssager. Og så skriver jeg bare William på som owner. Og så skal jeg ikke lave mere. Sidste dag, det er rosévejr. Vi er en først rosé tirsdag, tror jeg. Yes! Så er det godt, Morten, at vi kan være de gode forbilleder her i firmaet. Ikke? Satme, mand. Når der er alkohol, så må man holde sig til. Hvad ringer I andre på? Jeg ringer på tabte sager, det tror jeg også, vi gjorde. Ja. Vi har lige dem, vi færdiggør, ikke? Og så ryger vi også over på Rema 1000. 28% bare på... Så købmændene, de sagde ja. Ja, der har vi 300 kundeemner. Så hvis vi kan sende 100 tilbud afsted der.